Hvad siger du? Hvad siger du? Ja, det er helt okay, Billike. Ja, Billike, hun fortæller, at der har været en dyrlæge på besøg. Ikke også, Billike? Jo, og vaccinere alle de små. Og der har været en dame og chippe dem. Så de er blevet godt trætte. Vi kan lige prøve at se, om vi kan se, hvem der ligger hvor. Det er i hvert fald Holger, der ligger her. Og Sherlock, der ligger her. Og så kan vi lige tjekke ud. Så er det Tintin, der ligger der. De 3 drenge. Så ligger Katie her. Og så har vi 4, der laver klodernes kamp herover. Det er Smilla. Og her, det er Gilbert. Og hende, der ligger der, Carter, det er Jimba. Og så har vi Sif inde i røret. Så vi kan få dig frem. Det kunne vi godt. Ja, der var du næsten. Kom, hups, hups, kom. Tjek de. Det er Sif. Og det var dem alle sammen. Nu mangler vi bare lige de 4 sidste skal falde til ro. For så klipper vi nemlig negle på dem alle sammen. Er du med på den, Billike? Skulle vi ikke det? Det gør vi. Ja, det gør vi.